Velkommen til Kunstkalenderen. Generationen af kunstnere før Hammershøi tog typisk til Italien for at lade sig inspirere. Generationen, som Hammershøi tilhørte, tog typisk til Paris for at lade sig inspirere, for at se nybrudene inden for kunsten. Hvorfor, på trods af det, vælger Hammershøi gentagne gange at lade sig lokke til Italien? Hammershøi får nogle vidt forskellige oplevelser ud af at komme til Italien. Første gang han er der i 1893, besøger han byerne Verona, Venedig, Bologna, Firenze og Padua. Og så synes jeg, det er meget rørende i 1902, hvor han kommer der for anden gang, at hans kollegaer samler ind, så han kan få muligheden for at komme til Rom, for han får ikke noget officielt rejselegat. Kollegaerne er godt klar over, at vi har et særligt talent, og de kollegaer, der underskriver her, er jo Viggo Johansen, Michael Anker, Piers Krøyer og en Sartmann og en Skovgård. De kommer afsted, ham og Ida, og det her er et postkort, som viser deres udsigt. Ikke helt tosset. Hammershøi går på jagt efter motiv, og det han vælger, det er den runde kirke. La Basilica di Santo Stefano Rotondo. Og hans værk er det her. Skrabet ned og alligevel ret interessant i former, i linjer, de svævende søjler og åbningen her, som jo bare eksploderer i lys. Den tredje gang, de besøger Italien, er i 1907, hvor de får en særlig oplevelse i Firenze. Det her er nogle pengesedler. Det her er fra en gang, hvor den italienske valuta var i høj kurs. De går ind for at veksle, men de bliver arresteret, fordi det viser sig, at det er falske sedler, de har. De bliver så frigivet igen, da de kan redegøre for, at det er jo nogen, de har købt. Det er jo ikke nogen, de selv har lavet. I 1911, det er ikke fordi, at Hammershøi rent fysisk er i Italien på det tidspunkt, men der sker der jo også noget, som får utrolig stor betydning for Hammershøi, nemlig at han vinder en kunstudstilling i Rom, som er meget, meget anerkendt, og man kan se, at han er en blandt de 10 deltagere, som får første præmien, og han er meget, meget fint selskab med en Gustav Klimt og også en Anders Zorn. Han deltager med en lang række værker, og det spænder helt fra 1889, hvor man ser en stue, til et helt spritnyt maleri, en nøgen kvindelig model. Så de har altså haft muligheden for at vurdere hele spændvidden hos Hammershøi. Og den er til stede. For værket fra 1889 forestiller moren, og det er malet i det her atelier, som han havde, da han boede hjemme, til et af hans helt nye værker på det her tidspunkt, nemlig en nøgen kvindelig model, som jo også blev fremhævet som et meget moderne maleri. Så på spørgsmålet om, hvad fik Hammershøi egentlig ud af Italien? Flere ting. Inspiration, en lidt ubehagelig oplevelse, meget positiv oplevelse, men der er jo altid noget. Der er aldrig ingenting.